Blank folie. Denne blanke folie er en af vores bestsellere. Folien egner sig både til inden- og udendørs brug og har flere års holdbarhed. Efter print får den blanke folie en blank laminat på, som gør, at folien bliver modstandsdygtig over for alt vejr, ridser og UV-lys. Matfolie. Den matte folie har samme egenskaber som den blanke folie. Den matte udgave giver et flot og skinnende finish. Ligesom den blanke folie får den matte udgave også en laminat, der gør den resistent i alt slags vejr og lys. Denne blanke high-tech folie er også en bestseller. Den er perfekt til både indendørs og udendørs brug. Den har en fremragende vedhæftning, selv på udfordrende overflader. Efter print bliver folien lamineret for ekstra beskyttelse mod vejr, ridser og UV-lys, hvilket sikrer langvarig holdbarhed og et flot udseende. Transparent folie. Denne gennemsigtige folie er ideel til indendørs brug. Folien egner sig også til kortvarig brug udendørs. Folien er modstandsdygtig over for UV-stråler, kemiske produkter og fugt. Folien kan monteres på glatte overflader, f.eks. aluminium, glas, stål og meget andet. Denne folie har også flere års holdbarhed. Denne refleksfolie er ideel til ikke-kritiske trafikskilte og trykfølsomme klistermærker. Den er udstyret med glasperler og en klæber, der gør den let at anvende. Denne refleksfolie sikrer høj synlighed i dårlige lysforhold og har flere års holdbarhed. Glow in the dark. Denne super seje selvlysende folie er med fosforpigmentering, der gør det muligt for folien at lyse op i mørke efter eksponering for lys. Folien er modstandsdygtig over for UV-stråler, kemikalier og fugt. Folien kan bruges både inden- og udendørs og har flere års holdbarhed. Vores Rainbow-folie er en regnbue-holografisk printfilm, der skaber en iøjnefaldende, farveskiftende effekt, når den ses fra forskellige vinkler. Denne film er ideel til dekorative projekter, etiketter og reklamer, hvor en unik og attraktiv visuel fremtoning ønskes. Folien har en blank overflade og en permanent klæber, hvilket gør den velegnet til både indendørs og kortvarig udendørs brug. Lyder det her interessant for dig, eller har du nogle spørgsmål, så tøv ikke med at kontakte mig på info@medieprint.dk. Jeg glæder mig til at høre fra dig.